Ja. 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 Gilbert? Hvad er det for noget? Ej, nej! Nå. Han spurgte fra, jeg kunne da. Ja. Det er også fejl, fordi det er Gilbert. Det vil jeg give dig. Gilbert? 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 Hvad laver de? Jo, så det er, jeg bliver ved at tænke, der må være noget. Ja, det er det. Ja. Og så er det så super lidt til grave strand. Ja, det er klart. Ja. Så det skal ikke jo den her, den der flade næse, så når han yeah. sådan rigtig snuser til det, så er han bare sådan helt flad ned mod yeah. den der flade. Ja, ja. Der var nærmest så sød.